Jeg hedder Victoria, og jeg vil gerne fortælle en lille smule om min fine bil. Så jeg synes, vi skal tage ud og køre en tur. Vi er kommet ud og køre, Victoria. Det er vi. Hvad kører vi i? Vi kører i min dejlige blå F31. Altså, hvad er der gjort ved den? Jamen, den er jo hentet fra Tyskland, så den har jo næsten alle krydser, den kan få. Men jeg har selv sat underlag på, og så har jeg malet lidt småting på den rundt omkring, bagprofanger og sådan noget. Diffuser har jeg selv sat på, og selvfølgelig fælgene. Og så er den jo tænket del. Ja. Kan du huske, hvor meget? Nej, det ved jeg faktisk ikke, men den kan ikke komme. Den er skudt. Ja, den kan ikke komme længere ned. Et af bilen, den er flot. Ja. Du ser også meget godt ud. Men altså, hvem er Victoria? Jamen, hun er en 24-årig pige, som til dagligt arbejder i Ejby som autolakør. Og jeg blev udlært sidste år. Jeg elsker simpelthen mit arbejde overalt på jorden. Og når man har hobby for det her, så er det jo lige til. Er autolakør stadigvæk et mandefag, eller er der kommet flere og flere kvinder til? Der er mange kvinder til. Rigtig mange faktisk. Det sidste grundforløb op på skolen var der 26 piger og 2 drenge på. Så det ændrer sig lidt. Men jeg synes, det er fedt. Det er sejt. Ja, meget. Bruger du så også selv, eller er det mest tekniske lakerer? Ja, altså jeg kan godt det basale, altså service, skift bremser, olie og alt det der. Men mere motorteknisk, der skal jeg have lidt hjælp. Det er ikke lige det stærkeste side. Hvor lang tid har du kørt BMW? Jamen, jeg har haft den siden oktober 25, så siden sidste år, slut sidste år. Har egentlig også haft en BMW før. Hvad for det? En samme model som den her, bare fra 14 af, og så det var så godt nok en 330, men også en F31. Okay. Ja. Hvad var det her var? En 320. 320. Ja. Jeg skal ikke have andet. Kører du meget til træf og sådan noget, eller er det mest hverdags? Ja, altså nu har det jo ikke lige været sådan vildt vanvittigt godt vejr sådan indtil videre. Men vil rigtig gerne ud med den. Det synes jeg helt klart, den fortjener. Altså hvad er planen som den er? Nu står den rigtig skarp, den er lakeret i hvad er det her egentlig? Estorilblå? Ja, det er så. Ja. Fantastisk god farve til. Helt vildt, ja. Nu, jeg synes egentlig sådan mere eller mindre i helhed er den egentlig, som jeg godt kunne tænke mig nu. Selvfølgelig er der altid lidt små ting, man kan lave. I sidste uge malede jeg lige kofangeren og hjelmen, fordi jeg var træt af alle de stenslag. Men der er jo altid et eller andet, man kan male, eller give en anden farve, eller et eller andet. Ja. Altså gør du så det hjemme, eller tager du det? Altså, Nej, jeg tænker, du lakerer på arbejde, ikke? Ja, jeg maler på arbejde. Vi har rimelig god plads. Altså har biler altid været en hobby? Altså har det stået i stjernerne, at du bare skulle ud og have dig en fed BMW, eller kommer du fra noget? Altså, bilinteresse har egentlig altid sagt mig meget. Men jeg tror ikke lige, at det lå i mine kort, at jeg skulle blive autolakeret. Det er fedt som pige i det her, synes jeg. Der er ikke ret mange, der er sådan... Der er mange, der er sådan... Du har taget din kærestes bil, eller... Nej, det er min egen. Hvad ville du tage, hvis du tog din kærestes bil? Kører han også BMW? Han kører Audi. Nå. A6. Altså, jeg tager hellere min egen. Ja. Jeg føler, det er sådan en god kombination. Han kan skrue, og jeg kan male, så kommer man langt. Ellers så er der jo bare for mig at sige tusind tak, Victoria, for at du tager dig tid til det her. Velkommen. Til jer tøser derude. Men lad det være en inspiration, fordi Victoria er mega sej. Både med det, hun laver til dagligt, men også fordi hun kører sådan noget her hver eneste dag. Det er sejt. Vio Schmidtmann gør en kæmpe indsats for, at I derude i bilmiljøet har det, som I gerne vil have det. Så gør brug af det. Køb væskebrug Schmidtmann.dk
til verdens laveste priser. Det ved vi jo allerede. Så tusind tak, Victoria. Velkommen. Og følg med derude for flere videoer.